ved ikke, om det er sådan lidt bødelstemning i tiden, altså jeg stemmer radikalt. Så ligger den der, og så har vi diskussionsforum. Lad os få point op. Ja, helt sikkert. Den lyser overhovedet. Jakob, er du klar? Ja. 8,0. 8,3. 5. 8,5, 8,7 og 9,0 alt sammen til Christiane. Og godt for hende. God aften. Jeg kan godt lide duften af nybagt banankage og lyden af dine sko. Jeg skal da have alkohol. Noget, der virker nu tak. Drikker skarpe for at mærke den besynderlige smerte, det medfører lige der, hvor væsken finder mit svælg. Med et kærtegner en let beruselse, enhver usikkerhed og klæder mig langsomt af. Blot dig selv, visker den i mit øre. Tag et sug af mit joint, bliv en del af mit univers. Det bølger i mine trusser, et S i min rus. Bims i hovedet udfordrer jeg mit eget sociale eksperiment. 24 timer. Normer, vælter om kulder. Jeg er blevet alt for fuld. Blå mærker, mærker der er blå. Et markat, der fortæller katten i liv. Hjemmerul. Du fylder cigaretituiet med hjemmerul. Vi ryger hjemmerul fra cigaretituiet. Hører jazz på vores DAB-radio i køkkenet på Søllerødgade. Tobakken flyder på bordet, alt imens du ruller dine smøger. Slikker limstriben på det pergamentlignende tynde rislapapir. Rød risla. Du har det i hænderne i dag, mellem fingrene de velrullede cigaretter uden filter. Og vi drikker kaffe med mælk, sødmælk af sorte kopper. Kalenderen. Den ligger i tasken på skrivebordet i mit mentale redskabsskur som en omvandrende natteravn, der aldrig bliver træt. Jagter huller på de blækbesværtede sider i en jagen efter tid og ikke tid. Dag efter dag, måneder og år, tid af planer, vi er underlagt. En samtid i en løbebane af parallelle og krydsende aftaler i skemaform. De fysiske, de tekniske og alle de usynlige. Hungrende smerter og pinagtig ensomhed på nervemedicin. Abstinenser, fordi lidenskaben udeblev. Hungrende kroppe efter følsomhed og nodierne ud i ligegyldig sex. Fanget i et virvar af tankespind, et uforløst sind, som en stadig ubestridt spændetrøje. En amputeret enhed i en blå seng uden vaner. Tak.
det er det rigtige at gøre, at trivialisere alting, at fylde hvert et fjernsyn med blod og bræk og blowjobs, til vi alle sejler i en stor bundløs sø af orange zombier, der knipper hinanden under jakken på en selvstændig tanke af fuldautomatiske klichéer og hjernedøde kendinger og andre tabere, der bare vil have mere cola og chips. Mere øl, fisse og hornmusik, mere tequila, analsex og hvad fanden der vil spille i radioen for tiden, for det er det rigtige at gøre. At gå i det rigtige tøj til de rigtige events, at tale det rigtige sprog med de rigtige holdninger, at udbrede kendskab til folkets nødråb til de fremmede om, at de inden ikke må efterlade os her omgivet af danskere, hvem det så end er. De findes jo egentlig ikke, for dette samfund er en global landsby, en kæmpe stor gruppe af rodløse individer uden nationalitet, hvor alle skal bo og føle sig hjemme, for det er det rigtige at gøre, at bøje nakken og acceptere det, man jo ved, og hvad der ikke slår dig ihjel, kan jo kun gøre dig stærkere. De bad jo selv om det, og hvad klog jeg da også på, at jeg skal se at komme videre, og vi er alle sammen Spartacusser. Det er det rigtige. Det er den verden, vi lever i. Der er ingen diskussion, det kan ikke diskuteres, det skal bare accepteres som det eneste rigtige, og det er ikke rigtigt at være en håbløs nekromantiker, en tikkende bombe af ord og kvæler til en utålmodig krigerklovn, der venter på dommedag, en profet, der ved, hvordan det hele ender, men aldrig har haft så meget som bare skyggen af en kalender. Det er ikke rigtigt at tale om ting, der ikke længere findes, støvede begreber, der ikke må få taletid, for rosen er et tandløst monster, og violer fatter stadig ikke en skid. Du skal det hele taget ikke sige noget om blomster, medmindre du er bøsse eller botaniker. Overlade blot dine tårer til din tv og din rust til din mekaniker, for det er det rigtige. Hver ting lagt i den rigtige skuffe på den rette hylde. Her har vi alle en rolle at udfylde i denne sæbeopera af lort og lavkage af moderigtige massakre og mandag. Men det er et show, jeg ikke har lyst til at være med i. Jeg har mere lyst til at forsvinde at være som en skygge langs jeres vægge i et spøgelse, forvirret og generet, en restløs ånd, der går igen og går forkert. Så vi har trykket lige noget, jeg vil sige. Hjælp mig ikke. Jeg kan stadig ikke gøre. Nu begynder jeg at køre forestillingen. Du må aldrig gå ned på gadgets. Præcis. Jeg tror, vi kan blinke lidt senere. Det var alt sammen Michael Dyst. Giv ham en stor hånd. tænker jeg nok sikkert, at en arrogant større, der står og tager billeder. Jeg kan mærke til, hvem det er. Med sæd. Til alle tider har der eksisteret kunstnerstøtte. Mæcener, som har doneret penge til kunstnere, så de havde til dagen og vejen. I dag hedder den mæcen Kunstrådet. Og finanserne er dog ikke, hvad de har været, og vækstlaget er ved at blive sparet væk. Derfor må man tænke i nye koncepter for at overleve, og min nye idé, den kalder jeg for mæced. På mit website franklangmark.dk tilbyder jeg nu en kunstnerinsemination for bare 100.000 kroner. Men så er der også tale om sæd med kunstnerisk garanti. I øjeblikket tjener jeg omkring 100.000 om året på forfattervirksomhed, klumpskilderi, poteslag. Jeg har udgivet i bogform og diverse undervisningsmaterialer. Jeg har over 100 kunstprojekter bag mig ind- og udland, fordi jeg vil støtte for Kunstrådet. Min kunst, og dermed min sæd, er hverken elitær eller det modsatte. God folkelig underholdning med dybde. Jeg holder børn og optræder blandt andet en del på skoler. Politisk er jeg hverken venstreorienteret eller borgerlig, og jeg er venstreorienteret, kunne man kalde det. Specielt på litteraturområdet forstår jeg nødvendigheden af på den ene side at klappe kolleger på ryggen, samtidig med at jeg stikker dem i ryggen. Men kniv, mens jeg udad til har integritet og team spirit. Jeg holder både Politikken og Berlingske.
Jeg ved, at jeg er på godt helbred. Jeg har blå øjne. Jeg er tidligere elite-gymnast, har deltaget i DM i atletik, discipliner 800 meter og højdespring. Jeg har ingen arvelige sygdomme i familien. Ingen psykosomatiske skader eller tragiske oplevelser fra min barndom, så frem man ikke tæller min mors røde pølsemad og flækket på midten og pølset med remoulade. Jeg er positivt indstillet såvel som vældig blandt mine venner. Lars Bugdal skriver om min sædkvalitet. Jeg ser ingen grund til, at nogen ikke skulle lade sig inseminere fra en langvagt til tider rytmiske udbrud og kæmpe udtagende sædbruser. Der er substans i hans værk, mens det åbne slutning piger til nysgerrighed. Jeg er også klar til at lave projektaftaler, hvor firma eller velgørende organisationer kan sponsorere min sæd til værdig trængende. Det vil altså forsøge med mønsterbrydning på Vestegnen eller ulandsstøtte til Afrika. Dog tager jeg mig retten til at modsætte mig alle forsøg på at bruge min sæd i firmalogoer på kaffekopper. Jeg skal kunne se et afkom i øjnene uden at sige sell-out om mange år frem. Grupper eller foreninger, der ønsker at opdrætte op til 10 ens kunstnertyper med henblik på at skabe en hel digtergeneration med forbillede for eksempel Beat eller 80'er-generationen kan få 25% rabat ved køb af en institution. Jeg har desuden en prisgaranti, således at hvis man kan dokumentere et tilbud for en billigere eller bedre kunstner end undertegnet, får man 10% på differencen. FrankLangmark.dk vil være billigst. Læs i øvrigt sites FAQ med eksempler på, hvornår rabatten kan udbetales. For eksempel anses Nikolaj Stockholm og Claus Høgsbro selv for at være en gratis velgørenhed, ikke en reel konkurrence. Profitten går 100% til min næste bogprojekt og en kopi ved tilfælde barnet på alle runde fødselsdagen. Det står moderen frit for at fortælle faderen eller om faderens virksomhed, og et CV særlig anvendeligt til godnatlæsning ved løbende udkommelse af nyhedsbrev. Jeg samarbejder også gerne med museer, der gennem værker, plancher, film, grafiske opstillinger ønsker at stille skarpt på forholdet mellem kunstner og sædbruger. Den sæd egner sig selv fint til at komme på dåse. Så med hver anden kunstner ønsker jeg at efterlade mig noget værdifuldt, en kunstnerisk arv. På FrankLangmark.dk kan du være med til at gøre drømmen til virkelighed, nedsætte min klatgæld, blive med sæd allerede her. Så vurderer jeg jo også hans sædkvalitet. Og det betyder jo, at jeg ikke kan blive sammenhæng med min egen sædkvalitet. Så pludselig er der stakes are higher, ikke? Altså, det er mere, det handler om pludselig, ikke? Hvad mener du, Frank? Jeg har bare. Jeg har bevist. Ja, jeg også. Jeg kender mig. Ja. 8,9, 9,0. Det er samme, hvor du hører, det bliver sjovt. 8,9, 9,0, 9,0, 9,0, 9,5. 9,0, 9,5. Ja, og så var det klart. Hygger I her og har det godt. Det håber jeg, at I bliver ved med, for her kommer